Nej, stop. Vi har ikke tid til et musical-nummer. Vi skal ud på tur, en supertur. Jeg bliver lidt urolig, når vi skal ud på tur. Jeg snupper mit skateboard, Og jeg pakker, hvad jeg kan. Slap nu af. En svær sag. Bekymrer dig hver dag. Jeg planlagde turen til Cornwall. Mit schema er fyldt ud. Den tur er lige så sjov som en våd vaskeklud. Bussen kører. Er vi fremme snart? Nej. Vi skal ud på sommertur. Du bliver køresyg. Nej, den er ny. Sand, vand og surfing. Jeg er i mit S nu. Mygallergi og mennesker. Jeg vil hellere hjem, du. Fremmede er venner, du endnu ikke har mødt. Ferien er kun en pligt mere. Er vi fremme snart? Nej. Nej. Vi skal virkelig nyse nu. Vi skal ud på sommertur. Vi skal bare være sammen. Det skal nok blive hyggeligt. Jeg skal grave mere og mere. Skatten, den skal findes. Er vi fremme snart? Ja. Vi skal ud på